det være døråbner her. Nej, det ville da være rart, hvis de politikere, der kommer ind og skal træffe de store beslutninger, de havde en idé om de her spørgsmål, der bestemmer vores fremtid. Og lige nu, så har de fleste ikke det. Og det er ikke, fordi de ikke har haft chancen. Jeg har faktisk været derinde og foretrædet en del gange efterhånden inde på Christiansborg og taget de her spørgsmål op, advaret om det, der kommer, fortalt, hvorfor vi skal have Glass-Steagall, hvordan fungerer det her. Og det der er det, man ligesom, når vi gør det, altså det er som om, at de siger, jamen det her har ikke noget med os at gøre. Det her, hvis det her var vigtigt nok, så ville der jo være nogle af de eksperter, jeg sætter min lid til, som ville informere mig om det, og eftersom vi ikke har fået det at vide, så er det åbenbart ikke aktuelt. Og det er skræmmende, fordi det betyder, at man mister sin frie vilje, at så kan man ikke længere agere, man kun reagerer. Ja. Så får man pludselig beskeden, nu er der krise, hvis ikke I stiller op med en statsgaranti for Roskilde Bank inden mandag morgen, så bryder markedet sammen. Så er der ingen diskussion, ingen offentlig debat, ingen undersøgelse, så gør man bare det. Og det, alle de danske bankpakker er blevet til efter samme recept, så at sige. At det her er nogle mega, mega, mega store beslutninger, men der er ingen diskussion. Man får bare at vide, at hvis man er en ansvarlig politiker, så stemmer man for. Er man uansvarlig, så stemmer man imod. Og sådan er det i blokpolitikens land. Jamen sådan er det også lige nu i EU. Altså det er alt sammen nødtiltag. Det er ligesom alt sammen noget, der skal ordnes på en weekend. Og det grunden til det er sådan. Det er en bevidst strategi, fordi man ved fra finansverdens side, at hvis folk virkelig skulle tage stilling til de her ting, vil de aldrig nogensinde gå med til det. Derfor skal de ikke tage stilling. Derfor skal de bare blive konfronteret med et fait accompli. Sådan er det. Og så siger man så til folk i Grækenland eller i Irland, jamen nu er din pension lige blevet reduceret med 20%. Right. Jamen det vil jeg da ikke finde mig, det kan du blive nødt til, det har vi blevet enige om, det er den eneste vej at gå, og du skal bare være glad for, at den ikke falder med 40%. Mener jeg altså også kan være på vej her i Danmark hen ad vejen, hvis ikke vi lige vågner op. Right. Det er en bestemt mulighed, det ser vi også. Hvis du bliver stemt ind, valgt ind, har du så en strategi for, hvordan du som ene fornuftigt menneske, eller ene fornuftigt menneske, men partiløs kandidat derinde, som enligt medlem af Folketinget, kan gøre en forskel på det danske folketing? Ja, egentlig, fordi jeg vil gøre det samme, som jeg gør, hvor jeg sidder lige nu. Jeg vil bare have en lidt større platform at gøre det på. Uh-huh. Så er verden nu også sådan skruet sammen, at hvis jeg blev valgt ind, så ville det jo være en langt større skub, end når Jakob Haugaard blev valgt ind. Ja. Så det ville automatisk gøre mig til Danmarks mediedarling. Så det er nu ikke noget problem. I mit hoved så fylder det sådan set lidt mere, at hvis jeg nu ikke bliver valgt ind, at det så stadigvæk det rigtige at gøre. For normalt så stiller folk jo op for at få... For bare at blive valgt. Ja. Og det er det for mig, fordi hvis jeg ikke bliver valgt ind, så mener jeg faktisk, at der ligger lidt af en opgave foran os. Fra valget frem til den nye regering kommer ind, forhåbentlig. Og i tiden derefter. Fordi nu får vi forhåbentlig en ny regering for første gang i 10 år. Og den skal til at definere sin politik. Den skal til at bestemme, hvad man egentlig skal gøre. De starter i et kæmpe minus. Det er ikke et kæmpe overskud, de kan gå ind og tage. De starter sådan med 60-80 milliarder i underskud om året. Og der mener jeg faktisk, at jeg kan bidrage med noget. Og jeg regner ikke med, at hvis jeg ikke bliver valgt ind, at jeg så bliver ansat som minister. Men jeg mener stadigvæk, at det input, vi kan komme med idéer, kommer til at spille en vigtig rolle.